Dem der har hun bidt i en gang før. Okay. Så er lille Molly kommet hjem i hendes nye hjem. Lille Molly. Og Felix starter det ganske glimrende. Og lige fået et par danske hoveder, når hun kommer for tæt på, men ellers så... Det har smuset til mig. Ja, det er så fint. Det er så fint. Det er byen. Og hendes fine nye kurv, som hun har sovet i hele vejen hjem fra Svindinge. Eller hvad det nu hed, derude vi hentede. Det er svingen. Jeg ved noget farvbo eller sådan et eller andet. Nå, så kaster vi os ned her. Godnat, Olsen. Skal du sove på siden af kurven? Det gør du ikke. Men det rørte du ved jo. Så skal jeg også røre. Der er også mange spændende ting. Molly, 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 Molly. Det er så fint.